Er der sket noget herinde? Winterfest! Yes, der er, det er i gang. Okay. Earn rewards by completing Winterfest challenges. Nice. Okay, challenges. Ja. Ah, okay. Jeg skal søge en holiday stocking i Winterfest kabinen. Og så får man alle mulige her. Åh, oh, den er nice. Den synes, den er mega fed, den der. Okay, hvad får man? Man får et banner-ikon. Den har jeg godt set, den her på så jeg inde på Twitter. Den er mega fed. Kan man lige se. Det er egentlig bare våbnet, og så er der sådan lidt sten på toppen. Nice. Så er der en emote. Flyver og drikker. Kan jeg jo skide godt. Nogle flere de her... hvad hedder sådan nogle? Skateboards. Og der er der også en af der. En pickaxe. Ja. Jeg har faktisk godt lige dem. Jeg overvejede at købe emoten, for jeg kan godt lide melodien. Men ja. Flere boards, og så det der backbling der, som er mega nice. Og et banner-ikon, der passer. Og en glider. En nytårsglider. Og noget disco contrail. Ja. Og hvad er det her? Presents. What is this? This one? Kan man åbne nogen? Kan man åbne alle sammen? Hvad hvis jeg gerne vil åbne den der? Wait, what is this? Okay, det... Jeg ved ikke, om man skal vælge en hver dag så, eller... Kan jeg lige komme... Hvordan kommer jeg herover? Holiday stocking, det var det her. Den skulle jeg søge, så der i den her challenge der. I dem, okay, så får man challenge. Så det er stage. Jeg skal åbne en gave. This one. Så man kan vælge en. Det er jo så ved folk se på net eller hvad det er i de forskellige. Vi prøver at se, hvad der er. Vi prøver at åbne den her, så ser jeg, hvad der sker. En glider! Fra Pili! Vældig nice! Og så kan man så vente en dag, og så kan man åbne en mere, eller hvad? Ah. Og så den kom op der, og så har jeg sikkert fået den også, så jeg kan bruge den. Ja, den er lidt sådan en Star Wars glider. Den har jeg set, så den tager jeg nok til sidst, for den ved jeg vel, hvad der er i. Med det her. Kuk. What the fuck? Ja, så... Kan holde igen, så stop. Skal ja, kan jeg lige... Hvad? Nej, kan du trykke på den igen? Nej, du er ikke det, skulle. Så den fortsætter bare skide godt. Okay. Jamen spændende, jeg ved ikke, altså sådan... Ja, okay, så man vælger bare en gave hver dag. Jeg kunne få nu kan jeg åbne den her, vel? Nej, okay. Okay. Spændende. Fair nok, jeg har fået en glider. Så går ud fra, hvis jeg går ud nu. Hvordan fanden går jeg tilbage? Leaf Lodge. Så har jeg fået en glider her. Så har vi den på, den er sikkert kæmpe stor, men nu prøver vi lige. Spændende. Det er faktisk en sjov lille feature, det her, synes jeg. Og så har jeg fået en challenge her. Og jeg skal simpelthen gøre, den tager vi parties på, den der. For hvis jeg skal spille med Noof eller et eller andet, så er den nem, den der. Den kan jeg godt lide at lege med. Den er jeg ikke lige så god til. Så er noget sådan, der er mærkeligt, det læser jeg på Twitter. Nu skal jeg lige teste, om det er rigtigt. Det her skin, det skulle være bugt. Eller nok meningen, at det skal være sådan. Hvor er den her? Der. Nej, det ser normalt ud. Nej, det gør det ikke. Det, yes, jeg ved ikke, hvad meningen er med det. Men det ser rigtig mærkeligt ud. Nå, vi skal få tilbage til ham her, fordi han er med i hjulet. Jeg ved, man kan gemme sig med ham. Det er derfor, jeg købte ham. Jeg håber lidt på, at man kan gemme sig med ham. Det kunne være lidt nice.
Hvor er det, jeg prøver at gå hen? Det der. I mumling gider det ikke. Vi må lige finde nogle spil med. Jeg gider ikke spille solo, det synes jeg er kedeligt. Nå, ja. Spændende. Han snakker bare mig, han ved. Fuck him. Kæmpe gamer. Så giver os lige to chok-choks. Tak. Nej, men en guldpump, det fungerer også. Jamen det er det, jeg siger, Sagi. Og man ved bare, at jeg havde fået en guldpistol eller et dumt sniper. Ja. Sådan er det jo lidt bedre til loot. Lidt mere, eller lidt mere art, end du har. Han er død. 176 lige i skallen. Han er død. Get absolutely baited, mate. Uff. Man finder noget ofte, at man gør med de blå kister. Nah, gør man det? Åh, det synes jeg. Nå. Altså, jeg finder lyst ved hver eneste game. Også nogle gange flere hver eneste game. Det gjorde jeg sgu ikke med blå kister. Jamen, i kister? Ja. Altså, nå, okay. Jeg tror, at jeg altså, sat raten op. I forhold til de blå kister. Det er bare, der spawner 4 i den, ikke? Ja, det ved jeg godt, men altså sådan, at antallet af kister, der er jeg ret sikker på, at du finder flere af dem, end du gør med de blå kister. Er der nok her med? Nice. Der må få afstand af skyder. Kom her! Han er skaldet, han er 1 HP, han er nok. Wow! Ah, der var en kæmpe laser, det der. En anden laser, ikke? Ah, han ramte 130. Ja, jeg kunne godt have brugt næsten mig. Han er bare gået op her, ikke? Jo. Der er ikke Mads. Han er nødt til at spise. Han spiser flopper. Spyg mig! Han er ramt på skjold. Han er død. Sådan! Ja, fuck nu. Han laser mig imens. Der er to. Åh, fuck, jeg klæder Mads. Der var langt ned. Den anden står her. En skaldet, en nok. Vi må lige lide Mads. Den anden er hulet. Nice. Mit kit i den kiste, det kan jeg mærke. Ej, nu prøver jeg lige to bandager, bare lige for sikkerhedens skyld. Fuck are you? Okay, helt ærligt, så synes jeg, vi skal stoppe med at pege fingre. Hey, hvor måtte der gerne have været en her ellers. Du har det sjovt, hva'? Ja. Ja, nu er vi også gået langt, så vi skulle måske gerne have fundet lidt healing på den her vej, kan man sige. Han er knocked. Nice. Teammaten kommer. Han er ramt 100. Skal dø. Vi slappe af. Så meget er der heller ikke at leve for. Han gider ikke dø. Oh, sneaky dør. Den er nakket dam, der vi havde chancen. Ja, det skulle vi måske. Men hvad er det sjove i det? Ja, jeg er nødt. Veldig nice. Du må se ind i toilettet. Åh ja. Det er nok to dem op nordøst, ikke? Jo, det tror jeg. Okay, så lad os lige håbe på, at de sniper ham, og så går ned og tager droppet. Ja. Nej! Ej, det er not cool. Så er han sådan en sneaky en. En gamer, simpelthen. Jeg bliver op ind igennem min væg. Okay. Der var den 8 på dig. Ja. Men den anden, den ved jeg ikke, hvordan rammer. Han har skaldet den anden. Yes. Han er død. Laserbeam. Og den er virkelig god. Getting in. Han bruger noget skub mig. I like it. Så er den boks der. Nakket en ned nordøst. 69 meter. Lul. Kommer. Der er en trap den på. Og der. Hallo. Get in. Nej, 8 HP har mere. Get in. Eat it. Han rammer 75. Oh! Dobbelt harpunet. Dobbelt harpunet. Åh, Rick. Åh, det var en snemand. Han har røget ned. Ej, det er selvfølgelig også uheldigt. Jeg prøver nu at skubbe om den der.
What time is it? It's harpoony time. Oh, harpoony time. Double harpooned another one. That's one of the HP, okay. 1 HP. Nok. Jamen, den er givet 160. Det var meget heldigt, at de kom ned til os, fordi... Ja. Beta, der er nok smart. Der er Indis. Yeah! Det når jeg nok ikke. Hvor står ham der skyder hen? Nej, det er ikke muligt for mig. Dang it! Oh shit. Det er jo nok kalkuleret umiddelbart. Han er skaldet. Det er jo nok det mest kalkulerede nogensinde, det. Okay, man kan ikke helt se, om der kommer nogen her på busken af. Men semi. Det fejler lige øst for mig. Ja, der er to mig her. Ja, de kommer fra sin side. Ja! Yeah! Ui! Ja, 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 ja! Vældig nice. Oh shit. Han skal ramme dig en gang. Ja, masser af HP. Det skulle slet ikke tænke på. Du skal bare slå dansen, inden han smidt blod. Bare bag over. Åh ja, oh shit. Ja, du bliver her. Det altså, det, du skader ikke, men du prøver over til ham. Episk fight. Nej, ikke der. Skal jeg gøre det? Jeg prøver. Bare som en dickhead. Jeg kommer lige til at vinde over, men han er fuld HP sikkert. Shing, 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 mate. Hvad er det her? Nej! No, so close på the big clutch! Ej, du er tæt på. Der er trap ind på maiden. Jeg kan lide det. Joj. Get in. Bottom. Sådan en double battle der, ikke? Den Det er alt eller intet. Ja, det var intet, det der. Du ser ingenting, mate. Nej, de har ikke set mig. De har set mig. Jeg tror måske, de har set mig. Der er noget, jeg kan gå til lysværet igen. Jeg tror, de så mig. Blokker. Vil du være guld eller blå? Jeg er guld. Sådan. Jeg er Mr. Dubface. Har jeg ikke et guld rap? Det har jeg ikke. Dinkede den ene. Han dobbeltdinkede den ene. Hende det med det lysrøde hår. De store råber, det har vi ikke matchet det her. Drenge. Han har en dobbelt barrel, jeg har det lysvær, og han misser sin skud. Du elsker at se det. Yum. Han er løbet for mere, han er løbet. Getting in. Okay, skide godt. Elsker det. Hvorfor ligger nok med et lysvær i hånden? Jeg kan ikke få mit lysvær i hånden. Det var på den kraft. What? Jeg blev flækket ud ryggen af en anden. Okay. Han har 16 HP. Jeg døde det der 150 slag. Ej, jeg ville have min grenade launcher frem, men det var på et andet spot. Det var på den der. Alle våben du kan få, selvfølgelig får du en grenade launcher, når jeg får lysvær. Oh my god. Af alle våben man kan få, så får han en grenade launcher. Det er det eneste, han kunne bruge der. Sneaky. Ah, det er godt ramt, det der. Det ramte også, men det var et fort. Nå, havde jeg set. Big game. Ja. Hans ven er egentlig mod Lazy. Get in. Goodbye. det er dumt. Han er rundet nu. Han tog der for fall damage. Han er ramt 30 skjold. Yeetos, absolutely deletos. Redemption for det der hitmarker, der ikke virkede før. Han kan ikke vise det, de var med. Fuck. Han er død. Yeah, jeg synes godt, det kunne have ramt nu, hvor det andet det ikke talte. Han har skaldet ham her.
Nok. Så kom den anden over. Ja. Og nogen prøver at snipe med ryggen, altså. Okay, slap en med jer. Prøv at snipe med ryggen en siden. Oh, what? Det var ikke en okay, jeg tænkte, jeg havde en SMG, det havde selvfølgelig. Åh, okay, okay. Jeg dobbelt barrel ham her. Han skal reload. Ui, dejlig timing. Med din match. Han har match. Åh, oh, fuck. Ja, jeg vil bare laser ud fra. Nogle andre. Ja. Yeah. Han skaler ham, han er 1 HP. Han fik mig. Fuck, er det for et klam skid? Ad, hej. Så hold det. Hvad snakker du? Det er bare grimmere, det der. Åh, okay, okay, hvis det skal på den måde, det er. Så. Nej, så nej. Til, nej. Til original. Ej, okay. Så kom grimmest, så. Åh, det der er da så også godt skidt, sagde. Ja. Ja, jeg skal være ærlig. Jeg har lyst til at se, hvad der foregår på venstre skærm nu. Så nu er det ikke mere crackshot. Hvorfor det er huset lort, kan ja, det er faktisk heller ikke. Der er ikke et eller andet her. Nej. Nå. Åh, oh, der er en ved mig. Ja, ja. Oh shit. Flere for en skaldet. En double barrel. Oh, her. Det var det kunne rigtig galt. Det kunne være rigtig galt, det der. Oh, her. Oh, her. Oh. Der var en trap! Så har jeg set det. Ja. Der gad den ikke sætte et guld her. Oh shit! Flere for en opstand. Skaldet. En double barrel. Oh, her. Det kunne være rigtig galt, det der. Der var en trap! Så har jeg set det. Ja. Der gad den ikke sætte et guld her. Hey. Nu fik der en trap ind i huset. Fucking hell, man. Det var da ikke lige midt, kan det her. Det var en bandage. Jeg lige skal høre på min ufi op. Hvor er trap, man? Den er inde i badeværelsen. Oh, eller hvad er det der? Er det et badeværelse, det ved jeg ikke, om det er. Køkken. Wow, kvinde. Og så blokker jeg dig. Det havde været du. Det kunne faktisk være meget sjovt. Jeg glemte fem. Kønne du ikke? Ej du, det er dumme slag, kønne. Nej, hvor er dumme. Ej, hvor ja, det er... Jeg tænkte, hvad jeg skal over hjælpe. Ej, det er faktisk rigtig fjollet. Yeah. Oh. Oh my god. Det var måske igen, men ja, ham her. Katten er hvid, katten er hvid. Han er nok. Katten er hvid. Ham den anden er også hvid, ham den anden er low, halv HP. Så kommer der bare en helt squad ud af respawn, man. Nogen vil også mene, du havde gjort dit job. Haft den i hjælp? Nej! Jo, ikke. Fik alarmeren. Ja, men ham her er low. Hvis han bare er alene. Ja, der er nogen. Skide godt. Jeg har brug for hjælp. Ja, men der er også helt hold herovre. Og de spleaker med lysværk ud fra. Der er jo en trap, ja. Prøv at blokke, skal du op ude bag ham? Jeg vil læse i ryggen. Ja, fuck. Wow. What? Er vi enige om, jeg var i vandet der? Kønne, så ramte du vandet. Nej, hvad? Nu, fedt. Tror du, der er flere kasser med lysvær, end der var blå kister? Ja. Yeah. Tak. Jeg tror så ikke. Nej! Jeg tror bare, det er fordi, man får fire ud af hver. Jeg tror endda, at... Og man ikke kan se direkte. Nej, jeg har gået... Jeg tror, der er mindst dobbelt så mange. Ja, det vil jeg også tro. Jeg har gået så mange games uden at finde blå kister, end jeg finder sådan lysvær i vandet. Blå kister? Jeg finder mange blå kister. Eller fandme blå kister. Nimi! Så må du gerne alligevel holde ind i Lazy. Jeg tror ikke, nej, jeg tror ikke, vi kan sidde to her. Jo, okay.
Jeg ved ikke. Du sidder derovre på din plads nu, Fie. Det er sjovt, fordi det er en skrætspand. Lol. Nå, så sætter du op på nogle vandkøler. Oh. Ja. Er den ikke guld, synes jeg engang? Jeg vidste heller ikke, den var guld. Den kommer til at ødelægge folks liv. Hvad er base damage på den? Kunne du ikke komme flere nægt? 3 er det jo. 73. Jeg tager den anden med. Nej. Skal vi lige skaffe en hver, og så bare finde en solospiller? Hvis du bare lige kan skaffe den, Kønne, så må du gerne. Ja. Med en lille. Jeg er ramt herovre. Jeg kommer og tager den lille. Læser den ene her. Ja, nok. Hvor er de henne? Så kom. Hun har mig. Stop den ham. Nice. Wait. Don't. You can't escape. What? Wait, ind i busken. Jeg synes nok, jeg så en dernede, man. Oh shit, og de har altså også bare dem der. Ain't no. Han har også en. Der er en her. Du skal køre ham, du skal ud. Han er der ikke noget skjold. Han løber lige over dig, kan du? Over mig. Oh, ja, nu. Det er fordi, han er ikke... Han er ikke tabt det. Nok. Nice. En oppe. Finde til, jeg spiser lige, sorry. Hallo. Wait. Ja, jeg reloader. Der er 6 mere, hvor de kom fra, mate. Han er ovenpå. Okay, 26. Ja, han er død. Tim! Hvor er den anden? Han er gået videre. What the hell? Han er bare på scoop, jo. Ja, han er sneaky, ham der. Ja, det er hyggeligt. Måske til speed 15. Han er ramt, han er hvid. Han er nok. Han kan ikke lide os om det. Nej, det... Jeg føler sådan lige, som jeg har der rockets på ham. Bare lige kald, hvis der er speed på det, ikke? Bare sådan... Jamen, det er connectet en del, så det tror jeg ikke. Jo, ja. Der er en nok. Get absolutely. Vi skal så godt sådan der en tilbage. Jeg har ikke flere rockets. Ja, okay, jeg har... Ja, det kan godt være, at de har rockets. Ja, det er også det. Der er 2 nede med mig. Okay, men så. Det er 2 her nede. Det er en, der ikke har skjort. Så er jeg skal have Omega, tror jeg. Ja, Omega ikke har skjort. Der er en, der kommer op, eller dig, der prøver at komme op. Ja, jeg spiller ham, ja. Okay, der er ikke flere rockets, tror jeg. Så kan jeg skille ramt og skjort. Han er lige oven på mig. Ja, nej, jeg ramte ikke, så. Jeg er clear rogue. Jeg er clear rogue. Han er videre om der. Så er han 30. Han er nok. Han er død. Så er der én tilbage. Wow, var det ikke engang sammen? Jeg har ikke nogen rockets. Har du ikke? Kan du tjekke alle livene, om der ligger noget? Ja, jeg går ikke hver gang. Åh, han kastede hernede, okay. Jeg ved ikke helt, hvor han er. Wow, okay. Ja. Coming. Ja, han blev tabt. Nice! Ellers var han var jeg sgu dø der. Han var lige hovedet på mig lige pludselig. Kæft, det fedt, jo. Nå! Vældig nice! Så fik vi endelig det win. Vi skal bare bruge 3 af dem der, og så vinder. Ja, det er easy win, så. Vi havde da 4, ikke?